I mit projekt undersøger jeg reguleringen af den offentlige prostitution i København på slutningen af 1800-tallet, og hvordan normer omkring genus, seksualmoral og det offentlige rum spillede ind i den politiske styring af prostitutionen. I 1874 indførtes et reguleringssystem af prostitutionen i Danmark, hvor kvinder, som erhvervede sig ved at sælge sex, kunne registrere sig som såkaldte offentlige fruentimmer. Formålet var egentlig at forsøge at begrænse spredningen af sygdomme, især syfilis. Men under overfladen lurede også et andet formål fra magthaverne, nemlig at regulere det moralske fordærv, man mente, der fandtes i befolkningen. Gennem forskellige strenge regler, som regulerede, hvor og under hvilke former prostitutionen kunne finde sted, blev kvinderne henvist til at bo og leve i bestemte områder og gader i byen. På den måde bidrog den her regulering også til en rumslig ordning af den moderne by. Projektets formål er at skaffe ny viden om, hvordan udviklingen af nye former for styring af genus og seksualmoral bidrog til den rumslige organisering af den moderne by. Og dermed en generel viden om, hvordan offentlig regulering af f.eks. seksualmoral er med til at organisere byen. Projektet taler sammen med aktuelle spørgsmål om, hvordan vi vælger at organisere vores byer og de udfordringer, der er med den rumlige opdeling af byen i dag, f.eks. i kraft af social marginalisering og gentrificering. Samtidig berører projektet også det aktuelle spørgsmål om regulering af prostitution og sexsalg i Norden i dag. Her kan projektet bidrage med historisk kontekst og teoretisk viden om blandt andet forholdet mellem magt og genus.